Oh shit. Okay, jeg fatter ikke, hvordan her, den, hvordan den her stav den virker. Så er det godt, jeg kan ligesom hjælpe dig lidt. Alchemy bottle, red, cheese. Hvordan er det, vi skal burn de der supplies? Du går bare hen og trykker A på dem. Det er simpelthen det. Okay, så jeg skal lige have consumables. Sip of health. Brændte jeg ikke lige dem. Hvor er du dude? Ja, brændte dem, var det ikke de der supplies? LOL. You're not one of the bandits. Help me. They got me in the forest. Shaw's bones. Thank you. I'd like to kill everyone. So now. That's okay. 704 maximum magic her. Jeg ved i hvert fald en ting, og det er, at jeg skal have mere magicka i hvert fald, fordi at jeg løber rimelig hurtigt tør, når jeg bruger mine spells. Synes jeg lidt. Jeg tror, jeg vil være sådan en, der går efter at have sygt meget magicka, så jeg kan bare bruge mine spells hele tiden, fordi mine spells, de er fandme gode. Det eneste, jeg næsten har pødt min skill på en scene, det er class. Ja, det er også det, jeg gør. Og så Noni Racial. Grand Healing, måske skulle jeg. Nu har jeg altså prøvet at share den her quest der med dig, dude. Ja. Regeneration, Grand Healing. Okay, fedt nok. Hvad så? Og det er åbenbart et område, der kan så heal, sådan der. Oh, nice. Og det healer også mig. Brin... Okay, jeg skulle lige se der. Men dude, hvad gør vi så nu, når vi det er, at vi ikke kan... Når altså, vi ikke rigtig kan følges med. Vi ser, altså vi klarer vores quester, og så ser vi, hvad der sker der efter. Ja, er vi ikke det? Jo. Hej! Jeg har lige fundet en quest hernede, dude. Hvornede? Jamen, jeg kan lige prøve at share den. Har du fået den? Nej. Nå. Det er mærkeligt. Jeg har ellers lige shot den.
Hvordan kan det være, at vi ikke kan share med hinanden? Jeg prøver lige at gå dernede. Og vi fik questen det her, eller? Ja, der var kommet en eller anden mand gående hen til mig. Men det kan da også være, at det er fordi, det er en random quest. Så bare fordi jeg kommer tilfældigt forbi, så kan det være, at det er derfor, at jeg kommer tilfældigt forbi, og så får du den ikke. Summon the Dragon Priest her nu. Altså, what? Ja, så har vi den samme. Okay, det er da godt. Jamen, jeg fatter ikke det her system her. Grand healing. Okay, fedt. Fuck, det er et indviklet system, man. Shit, det kommer til så lang tid at vente sig til. Altså, jeg vil næsten sige, at det er federe end World of Warcraft, faktisk. Kan man nok bare ikke sige til en hardcore WoW-spiller. Okay. World of Warcraft, det er lettere at sætte sig ind i. Ja. Oj, nice. Nå, det der. Det er legit fucking nice. Vent, hvad? Hvorfor kan jeg ikke det nu? Hvad? Vent. Dude, jeg er 20-handed nu. Okay. Look at this. Jamen lidt. Jeg skal lige... Hvad? Sådan der. Okay. Nu begynder jeg at gå... Nu begynder jeg med... Hvordan er det mine spells og sådan noget? Rachel, hvad fuck er det der nu? Nå, det er Dark Elf Skills. Det vil også anbefale, at du putter noget i. Altså, Increasing Max Magicka. Selvfølgelig. Jeg har et skill point. Nå, men weapons. Nu skal jeg lige have one-handed and shield. Puncture. Fuck. Men hvad? Jeg har også et eller andet ind i world. Reduces the cost of sneak by 10%. Wow, der er jo alt muligt sygt her, mand. Det er altså vildt der. Der er så meget i det her spil her, du fatter det, man fatter det ikke. Jeg tror du kan virkelig lave nogle vilde custom skill trees og sådan noget. Lol, jeg mistede. Hvor er du på vej hen? Jeg er på vej til der summon Dragon Priest. Det er da ikke der han. Ja, det er ved mig. Det er der her. Mig der er det herhenne. I fuck. Og så fik jeg lige et skill point mere. Jeg er der nu. Skill gain dual wielding. Nice. Sådan der. Jeg venter bare lige på dig, indtil du får, hvor du skal collect de der. Collect Whale Runestone, Connect Snake Wound Runestone. Åh, der er der nu. Ja, det siger jeg. Nu skal vi ud og collect runestones. Get runestones.
Tag med derop, mand. Kan du huske, hvordan man kommer derop? Og jeg har fundet vejen. Hvad er fed? Fik en fed stav. Nice. Det skal da bare lækkert. En restoration stuff, der også har shock damage. Nice. Har du fundet en? Nej, jeg har ikke fundet noget nu. Lol, jeg fik lige en fucking Maze of Shock også, mand. Ah, men det stikker af det her. Jeg har faktisk vildt gode våben lige nu. Jeg har 2 chokvåben. Nice. Jeg skulle lige... lækker. Og jeg har fundet noget nu her. Okay, det er sådan en slags miniboss, kan man sige. Så rolleren bare rundt. Chest piece. Og gauntlets. Okay, helt seriøst, jeg bliver ved med at få fucking lille våben lige nu. Jeg får armor. Nå, det var sådan en 20-handed. Den kan jeg ikke rigtig bruge til noget. World Soul Magic. Nå, jeg kan ikke få noget endnu. Jeg destroyer guys. Det gjorde jeg bare ikke, det der! Well. Nå, jeg kom som ind bare til at destroy det ene item, jeg havde. Det er en af mine syge svær, så... Åh, pis. Skal der sådan en mini-boss herovre, hvis folk ikke har knocket den igen. Der er det sgu. Ah, men for helvede, jeg var lige blevet så glad for det der, mand. Og det er også lige meget. Oh, nice, jeg fik en necklace nu i stedet for. Oh, jeg fik en hat. Light armor. Åh, oh, hold kæft, der er... Alle de her skill lines. Shit. Jeg håber virkelig, du kan... Altså, ændre dine skills og sådan.